Ja, men så sidder vi her, Finn. Vi har fundet en kælder, fordi vi vil snakke lidt om, om din kæmpe store gedde. Den helt nye Danmarksrekord, som du præsterede at fange, og først og fremmest kæmpe stort tillykke med det. Tusind tak. Det er jo helt vildt. Det er mere end vildt. Jeg har slet ikke regnet med noget som helst. Hvordan gik det til, da du fik den fisk der? Jamen altså, det starter jo som nogle af de dage, hvor man er kommet for sent op. Ja. Og ikke har pakket bilen, inden man tager ud. Fordi at man tænker, jeg skal ud og fisk, men jeg overgår det ikke rigtigt, fordi at man har måske lavet noget dagen før. Man har tømmermænd. Igen. Ja. Og hvad hedder det? Og så var der jo noget med vejret, var heller ikke helt skide fedt. Nej, altså jeg er typen, der kigger meget på vejret. Ja. Fordi når man sidder i sin kajak, så vil man helst, at det ikke blæser alt for meget. Så jeg bruger rigtig mange vejrtjenester, apps, for at holde øje med, hvordan vejret er. Og de har lovet pisvejr. Ja. De har lovet blæst. Vidste du godt, at du havde chancer for måske at fange en stor fisk, da du tog afsted hjemmefra? Jeg har hørt om stor fisk derude. Så, og søen var relativt ny for dig? Den var meget ny for mig. Okay. Jeg har fisket der før, men den er stadig ny for mig. Så. Ja, men det er jo fedt. Fedt. Altså, men du står op, okay, du kommer ned til søen her. Ja, jeg tror, jeg var først på vandet i min titiden. Okay, så det er dejligt sent. Du lavede en fin. Eller en klassisk fin. Ja, det er skide godt. Godt for sent at pakke. Ben fin. Så. Men det synes jeg... Men okay, det er jo... Men du kommer til gengæld på vandet. Og, ja, og mere skulle der jo i princippet ikke til. Jeg kommer på vandet, og jeg starter selvfølgelig fuldstændig hardcore med at sætte fire stænger, fordi der er ligesom noget tid, jeg skal indhente, ikke? Ja. Og ja, der går 10 minutter, så har jeg den første fisk. Hvad tænker du så? Så tænker jeg... Tænker du, jeg er bare på vej mod den bedste dag i mit liv her? Altså, det tænker man altid. Men når jeg har en fisk efter 10 minutter, så plejer det at blive en skøddag. Okay. Og det der sker, det er jo rent faktisk, at du skriver til mig, mens du sejler rundt derude på den sø. Og jeg får en sms fra Finn, hvor der står, at jeg er simpelthen så tæt på at give op nu. Jeg kan ikke mere. Det er for nederen det her. Og jeg giver dig et råd om, at ind på det lave, små bobler, fang nogle kilofisk, få lidt selvtillid. Og så, og så gør noget derfra. Det plejer jeg kan lade sig gøre. Men det gik ikke. Det gik ikke. Jeg prøvede det i 10 minutter kvarter. Så det magtede jeg ikke længere. Jeg troede ikke på det, de steder. Så jeg gav faktisk mere eller mindre op. Jeg fattede min dropshot-stang, hævde alle fire stængerne, hævde min dropshot-stang frem, og så gik jeg rundt og lidt efter, sejlede rundt og lidt efter arbor. Okay. Og så ved man, at man har givet op på en gedderdag. Ja, så ved man fandme godt nok, at gedderne de gider ikke. Og jeg kunne heller ikke finde nogen arbor. Men du ryger ud på det dybe igen, og så får du sat, dine stænger. Ja. Altså og så det, ligger der trækker rundt igen. Ja. Det er decideret blæst op, og det er blevet svært, og så er det bare blevet træls, når det er sådan rigtig svært. Ja, ja. Så jeg tænker, nu tager jeg sidste. Nu dør jeg lige rundt den sidste gang. Og jeg sætter 4 nye arven på alle stængerne. Og ja, det er det, jeg skulle se. Jeg smed blandt andet den bandit på. En Wolfkill Chat Curly Tail. Og den, den har været, den ryger i vandet som nummer 2 stang, på nummer 2 stang, tror jeg. Og jeg får kun lige sat nummer 3 stang, jeg hedder fat i nummer 4. Ja, så bliver den der enhed, og så er der flex på klingen for fuld smad. Og det er så den store fisk der? Det er det. Du fanger jo kun 2 fisk på den dag? Ja. Man behøver heller ikke at fange mere, jo. Overhovedet ikke. Okay, så fisken, den hugger simpelthen på armen. Og hvad sker der så? Jeg forventer jo, at det... inde i mit hoved, der forventer jeg jo simpelthen en eksplosion af en fight, simpelthen, ikke? Som nærmest drejer kajakken rundt og hiver stangen med i vandet. Og... Det er jo nok det, man ville forestille sig, helt naturligt. Ja. Men jeg får selvfølgelig hævet den der stang op af stanghånden og givet modhug. Og så gør den fuldstændig som mindre fisk normalt gør, når de har indhældet navn. Det er at give til at rusk i små, hurtige, vilde ryg. Så jeg tænker, det er en mindre fisk. Mm. Så jeg begynder at tage mig god tid. Lige at få givet den et godt modhug. Få den sat tilbage i stangholderen og hive de andre stænger ind. Og så først derefter kan jeg begynde at fight fisken. Så kan jeg godt mærke, at det er en tung fisk. Ja. En rigtig tung fisk. Som går dybt.
Jeg bliver ved bunden. Jeg får den op en 2-3 gange, hvor den går ned igen. Man kan næsten se, hvor stor fisken er på ekkolodet. Man kan se en stor fisk. Og det ser fedt ud. Men så får du den op. Jeg har jo set det videomateriale der, ja. Så jeg ved jo lidt om det. Men altså, du får fisken op, og jeg kan huske, at jeg griner meget i den scene der, fordi du sidder og begynder at pille ved parvanen, og hvad er det, der sker derfra? Det skal jeg glæde sig til, fordi jeg er fanatisk. Hvorfor er der fisk, og jeg har parvanen på linjen, så er jeg fanatisk. Den skal jeg have af. Før du lander fisken? Ja, den føler jeg, at den kan ødelægge en hel masse. Ja, det kan jo også. Så jeg sidder og fisker ud efter den parvane, der er fundet tæt nok på kajakken, men det lykkes mig aldrig rigtigt at få fat i den, og i mellemtiden så kommer fisken op til overfladen. Ikke? Det vil I se. Ja, det kan man se på klippet rent faktisk, ikke? Og der kan man godt fornemme, at den lige vælter rundt i overfladen og dykker ned igen, at det her, det er et monster. Det er et rigtigt monster. Ja. Så går den til bunden igen. Er det der, hvor du ser fisken? Nej, der ser den ikke. Der har du ikke set den nu? Nej, jeg kigger kun på min parvane, det er så åndssvagt. Ja. Men den kommer jo op igen. Et par minutter senere. Ja, det skal jeg da lige love for, den gør. Og der ser man den. I fuld figur. Okay. Og det... Ja, det er ondt det fløjt med en stor fisk. Jamen, det er jo tydeligt at se. Der skal man ikke se meget inden i dit ansigt for at se, okay, der har vi en stor fisk her, ikke? Der stopper, ja. Der hopper hjertet lige et par slag over, men man holder vejret, ikke? Men det er også for vildt, ikke? Altså, det er en relativt ny sø for dig at fiske på, den her, ikke? Og ja, lad os bare sige, du har måske haft 5 ture på den. Jeg ved ikke, et eller andet. Ja, nej, det er den du. Ja. Og så river du sådan en her. Ja, det er sindssygt nok. Ja, det er fandme vildt altså. 2 fisk på den dag der. Men okay, det der sker, det er, at du får landet fisken nærmest uden dramatik. Hvordan foregår landingen? Den opfører sig egentlig rigtig fint. Den kommer ind med hovedet først, og jeg tager bare chancen med det samme, og skovler ned med nettet. Og den ligger så, kryller sig lige så fint ind i nettet. Og så, det kan ikke gå bedre. Ej, men der havde dig og fisken ligesom... tunede jeg ind på hinanden og sagt, den havde også den, okay, vi skal bare have det her overstået sammen. Hurtigst muligt, ikke? Den kunne fornemme, tror jeg, den ville komme ud igen. Ja, men det vidste den godt. Hvad gør du så herfra? Fordi nu sidder du i kajakken med en kæmpe, kæmpe, kæmpe fisk. Noget, der ligner livets fisk, ikke? Altså, jeg ser den der fisk, og jeg tænker, der kan gå meget galt, mens den ligger i nettet. Den er stor nok til, at jeg kan rykke mit net fra hinanden, tænker jeg. Så jeg skal have et billede med min telefon med det samme. Ja, det er rigtigt. Så tager jeg lige et billede med telefonen, sender til Dennis, og så tænker jeg, at den, altså vi plejer normalt at hive vores fisk op af kajakken lige vise til kameraerne. Det kan jeg ikke med den her. Altså, der vil jeg enten skade fisken eller mig selv. Ja, den vil smadre helt lortet, hvis du får den op af kajakken. Og det vil virkelig være ærgerligt. Så jeg vælger selvfølgelig at sejle i land med den. Jeg er ikke så langt fra land, så jeg sejler sgu i land med den. Så også så man kan håndtere den ordentligt og sådan noget her. Det er jo et monster, det der. Det er jo seriøst. Ja. Et monster, ikke? Ja, fordi det der sker, det er, at du sender det her billede til mig. Mm. Jeg er ude og fiske nogle arbor sammen med en kammerat. Og vi snakker lidt frem og tilbage. Vi kan udmærket godt se, at det er en kæmpe fisk, vi har med at gøre her. Jeg ringer til Finn, og han er helt oppe at ringe og siger, men jeg bliver nødt til at måle eller veje den her fisk igen, for vægten siger, og der var vi helt oppe på 3-24 kilo. Han står selv, du stod selv og skulle måle den der fisk, eller veje den, ikke? Jamen altså, man står og ryster, og så står den og svinger mellem 2-24 kilo, ikke? Og adrenalinen pumper og alt det der, ikke? Og da vi får det at vide, så tænker mig og min kammerat Mikkel der, at det er jo sindssygt det her, og hvad hedder det, vi kan slet ikke samle tankerne om det der skodfiskeri. Vi var jo godt i gang med en nultur der, ikke? Hvad hedder det? Og vi får så pakket sammen, og vi kører hjem, og hvad hedder det? Og derfra, der starter der så bare en eller anden telefon, hvad skal man sige? Storm. Altså. Ja, altså, jamen, det var fuldstændig vildt. Det var en anden sådan kæde, der gik i gang der, ikke? Og hvad er det, der sker? Fordi det er sådan noget med, at du får fat i nogle mennesker, der kommer og hjælper dig med at... Jamen altså, jeg er jo alene besøg. Så jeg tænker, Dennis kommer med et forslag, at jeg bliver nødt til at filme det her med alle mine GoPros. Og snakke til kameraerne, fordi vi skal dokumentere den her fisk. På alle ledere kanter simpelthen, ikke? For jeg tænker, det første jeg tænker, jeg har ikke nogen, der kan hjælpe mig med det her. Men jeg kommer jo i tanke om, at der er jo en ejer til den her sø. Så ham ringer jeg til, og han kommer ned og hjælper mig. Gud skal takke lov for det. Mm. Og alt imens har jeg haft snakket med Dennis i telefon, som har ringet rundt til nogle andre. Ja. Som er kommet ned. De skynder sig i bilerne med det samme. Ja, det var simpelthen... Skynder ned. Jamen det var for vildt. Ja. Altså det gik bare stærkt. Smider alt, hvad de har i hænderne. Ja. Griber vejeudstyr, griber kameraerne, griber målbåndet, hele muchaus. Men det var noget med, Finn, fordi du får ringet efter alle de her folk, som, eller vi får faktisk ringet. Ja, lige præcis. Og min telefon, var med, altså, den går mok. Ja. Folk, der ikke kan få fat i mig og optaget. Ja, jeg glemmer, og det er jo Jylland med dårlige signaler, ikke? Sådan det. Men hvad hedder det? Men det, der sker, det er, at
den, at der kommer denne her, det her crew af folk, som, altså fra nær fjern, det er jo faktisk, hvad skal man sige, nærmest uafhængige personer, der kommer. Jamen det er det. Ikke? Og I ender med at stå fem mand om den her fisk, ikke? Ja. Og den bliver målt på, I har, altså der er flere forskellige vægte, hvordan er det, det foregår med det? Jamen altså, den vægt, vi ender med at bruge, det er, en kammerat kommer ned med en stor træfod, krog, vægten kan hænge i, en slynge, fisken kan ligge i, og så bliver den selvfølgelig vejet, hvor den står fuldstændig stille og står frit. Ja. Så vejer vi fisken, og den bliver vejet til 22,7, tror jeg, 22,6. I slyngen? I slyngen selvfølgelig. Ja. Så gør man det, man vejer slyngen bagefter, og så trækker man det fra. Og så ender vi på en vægt på 21,1 kilo. Ja. 21,1 kilo? Ja. Det er altså... Det er sådan en, man lige... Jamen, det er helt vildt. Der er ingen ord. Så det vil sige, at lige nu, der har du haft en skoddag, som gik til, at du fangede et monster af en fisk, simpelthen. Ja. Og vi får samlet et crew omkring dig, som der kan komme og kontrolveje og måle. Ja, for den skal måles både i længde og omkreds. Og præcis. Og det bliver, hvad sagde længden egentlig på den? Jamen, længden sagde 1 meter og 25 en halv. En meter og 25 en halv. Og 67 en halv rundt om maven på det tykkeste. Jamen, det er for vildt. Så det, der sker nu, det er, skoddag bliver vilddag. Skoddag bliver vilddag. Vi får samlet crew, der kan kontrolveje og måle fisken. Og det er der, vi er nu. Nu er alt, der er blevet taget billeder, der er blevet lavet alt, tænke dokumentation af den her fisk. Fordi det er jo en rekordfisk, viser det sig jo, ikke? Jo. Du har jo ikke bare slået din egen rekord. Du har heller ikke slået Danmarks rekorden alene. Jeg slår min egen rekord med 8 kilo. Ja, det er så altså også en måde at gøre det på, ikke? Det kommer du så heller aldrig til at gøre igen. Nej, det gør det er jo meget fedt. Altså, der har jeg jo... Jeg får jo den der oplevelse igen og igen. Det skal du flere gange. Men I får varet den, og det viser sig at være ikke alene din egen nye personlige rekord, så er det også Danmarks rekorden, som er blevet slået godt. Det, altså, når vi er oppe i den vægtklasse, så betyder altså, 400 gram jo meget, kan man sige. Det betyder alt. Men det er også... Nordens rekord. Ja. Ikke? Og er der noget med, at... Den er i hvert fald større end den svenske. Og den er også væsentligt større end den norske. Ja. Og så er der jo noget med, at på verdensplan, der er den altså også op i... Ja. Altså, der er den også way up there, ikke? Jo, det er den. Hvis man kigger på registreret stangfanget fisk. Ja. Officielt stangfanget fisk. Ja. Som er godkendt og målt og vejet rigtigt. Ja. Det er sgu vildt nok, det her. Der. Så er det en af de allerstørste. Ja, det er sgu vildt. Men Finn, ja, og så er den taget fra en kajak. Ja, fra en kajak. Altså, der har vi verdensrekord. Der har vi verdensrekord. Sådan. Bum. Jamen, det er godt. Det, der sker, det er, at I har fået åbnet alle de her ting. Alt det formelle er på plads. Alt med kontrol og god håndtering og alle de her ting er bare på plads. Og nu skal fisken genudsættes. Du hopper i vandet simpelthen med fisken. Ja, det bliver til. Og skal til at genudsætte den. Hvordan foregår det? Går det lige efter? Jamen altså, ofte når man fanger specielt store fisk, som har været oppe i vandet i lidt tid, så kan de have svært ved lige at holde balancen sådan noget. Og finde sig selv. Ja. Der gør man lige bare det simpelthen, at man holder fisken i vandet, indtil den kan selv. Du hjælper den på vej. Ja. Og det tager lidt tid, og det kan tage lidt tid. Ja, det kan det. Men de skal nok finde ud af det til sidst. Det gør de altså. Og det gør den her også. Der var så godt som blevet næsten helt mørkt på det her tidspunkt. Så det er noget med, altså det fedeste i hele verden, det er at se den her fisk svømme væk i lyset fra en skarp pandelamp. Se den her fisk, der bare slanger sig væk ud i søen. Ja, det må også se for vildt. Og så væk af den igen. Altså. Det var en bred ryg jo. Altså. Ja, vildt bred. Det er slet ikke til at fatte. Nej, det må... Der skal man have været der for rigtig at fatte, det tror jeg. Det er... Ja, det er sgu for vildt. Det er sindssygt. Altså, det må man jo sige. Okay, så den her fisk, den svømmer, og alt er godt. Ja. Du kører hjem. Kysser kæresten på panden, og alt er bare ved den, altså i den bedste orden, ikke? Det er helt perfekt. Så starter stormen. Så starter stormen, og den er nærmest allerede startet. Vi ville jo have holdt det faktisk så himmeligt som muligt, så vi kunne have kommet ud med næsten det hele på samme tid. Ja. Men på en, altså, sådan en historie, den vil altid komme ud. Fordi det er en stor historie. Så den kommer ud, og jeg vil ringe op. Der er rigtig mange mennesker, rigtig mange medier, rigtig mange fiskemagasiner. Både der er nogen, der ligger og ringer til dig flere gange om dagen også. Ja, det er både alle de danske, og det er de norske, og det er de svenske, og så gør de tyske. Altså, som alle sammen vil have en del af kagen. Ja, de skal have den historie her.
Det kan man godt forstå jo. Ja. Altså det er jo fair nok. De lever af det. De lever af at bringe nyheder, og det her må jo sige sig at være noget af en nyhed, ikke? Ja. Nærmest lige før, det er en breaking news, ikke? Ja, det er det. Det må det være. Ja, det er det jo, ikke? Sådan det. Det der sker, det er, at der er lige pludselig rigtig mange ting, du skal forholde dig til i alt det her, som du ikke har prøvet før. Overhovedet ikke. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal forholde mig til det her. Altså, fordi jeg har lavet en aftale med Fiskeavisen. Fiskeavisen får den historie her. Så skal jeg holde tungen lige i munden, for ikke at komme til at... Altså, sådan en historie føler man for, og skal fortælle hele tiden om igen. Men man skal vel passe på, hvad man siger. Man skal passe på. Også fordi der er mange, der ringer og kommer med trikspørgsmål. Ja, eller ting og sager sådan, prøver at få dig til bevidst og snakke over dig. Ja. Lidt uslet tricks, men... Men sådan er gamet. Men sådan er gamet, ja. Hvordan har du håndteret det? Har det været svært, for eksempel? Altså, jeg har håndteret det på den måde, at jeg kender nogen, der venner, der er journalister. Og så de er jo lidt mere inde i den branche der. Så jeg har snakket rigtig meget i telefon med dem, for at spørge om råd, hvordan jeg skal håndtere det her. Og der har de altså kommet med, de har hjulpet mig godt på vej, hele vejen. Ja. Altså, der er jo spørgsmål om det hele tiden, men nok de to mest spurgte, det er jo, hvor er den fanget? Hvad er den fanget på? Banditers der. What's freak shit? Ja. Hvad med, er der nogen, der stiller spørgsmålstegn ved det? Er der nogen, der ikke rigtig helt tror på det? Der er jo ofte de der... Altså, der siger, Photoshop... Der kom jo rygter med det samme. så vi valgte simpelthen at smide fisken på forsejagten, Fiskeavisens forsejagt. Mm. Fordi at så er fisken derude, så kan folk forholde sig til det. Og der var rygter alt lige fra, at det var en fake fisk, til at den vejer kun 16 kilo, og den ligner simpelthen ikke så stor en fisk. Og der er selvfølgelig også mange, der tror på det, selvfølgelig er det. Det er der nok heldigvis flere, der gør. Ja. Men det er jo sgu nogle lidt sjove rygter, der kommer i gang, men det er kun naturligt, så det er fint. Altså 9 ud af 10 af alle de kommentarer og beskeder, jeg har fået, er positive. Ja, okay. Og så er der nogen, der stiller spørgsmål, som alle der, som vi allerede har snakket om. Ja. Og sådan er det. Altså, hvis vi har fisket længe, begge to, du og jeg, så vi ved, altså sådan noget er vi forberedt på i forvejen. Ja. Så det, der sker, det er, at du nu har slået den her rekord her. Yes. Som du aldrig kommer til at slå igen. Aldrig. Og stadigvæk har jeg så den længste fisk. Men ja, altså, sådan er det jo. Sådan det. Ja, det skal vi jo ikke. Men, det behøver vi. Og det er jo længden, vi... Så længe. Så langt. Og det er også nok. Det er nok. Det er nok. Og det er jo længden. Det betyder ikke, hvor meget man vinder med. Nej. Bare man vinder, ikke? Okay. Jeg synes, at... i hvert fald for mig... Altså personligt synes jeg, at du har toppet med den her fisk. Jeg føler, at du bør lægge gedefiskeriet på hylden nu, og så... Ja. Begynde at fiske efter nogle fredsfisk eller et eller andet. Det kan godt være, at man bare går all in på karpefiskeri. Ja, eller skaller eller karosa eller sådan noget. Jeg fatter ikke noget af karpefiskeri, men det er jo så chancen nu. Det er nu, du skal gøre. Det gør jeg. Vi har været omkring hele din dag med alt det her. Ja, det er sgu stadig sindssygt at tænke på. Har du fattet det? Hvorfor ikke? Nej, jeg tror også, det bliver noget andet. Den dag, du kan se det i avisen, og du kan læse om det, og du kan se det på film. Ja. Altså på det her tidspunkt, der er historien ikke... blevet offentliggjort endnu. Nej, det sker i de her timer, tror jeg faktisk. Ja, lige så stille og roligt, ikke? Og det, jeg tror, det er først, når jeg selv læser artiklen. Og om et par dage, så tror jeg, måske, at man er færdig. Det skal være, at jeg skriger lidt igen, som jeg gør. Ja, det håber vi. Men vi skal slutte her. Jeg tror, at vi har været omkring det hele. Det er enig. Så, til sidst, så vil vi bare sige tak, fordi I kiggede med. Tak fordi vi måtte dele det her med jer. Det er jo selvfølgelig altid fedt, og vi er virkelig bæret over, at I gider at følge os og synes, det vi laver er interessant. Det gør jo, at vi har lyst til at lave mere. Så tak for denne gang. Ja. Tak til Finn. Selv tak, Dennis. Vi ses. Vi ses. Alright, man. Vi ses der. Grundet om månen stod højt, han træt.
travet, det ravede ham ikke en døgn, for lommene